Så hører du til de heldige. Ja, ja. Vi har selv plantet. Hvad synes du ellers selv om det her? Det er en fornøjelse. Ja. Så er det opført efter reglerne og bestemmelserne, så er det jo ikke. Hvad skal der ske? Jeg ved det er da givet en kamera. Skal vi prøve den næste hold? Jo. Hvis du ikke har nogen, hvis du selv er have. Er I slet ikke sådan en mind på blomsten? Er I bare sure? Det er også dejligt vejr, ikke? De holder sig til egeløv. Ja, det er fordi, at de har nogle store haver derhjemme. Ja, det siger jeg godt nok derovre. Og så vil de ikke have. Det er skønt. Spil dem på os. Der er nok andre regler. De overdøver en dem i forfølgelse. Hvor er der høfeber? Så alle jer bare vil op for os. Ja, ja, ja. Det holder af jer. Det giver gode fingre. Du er ikke for dårlig, vi bare er. Hva? Nej, det er ikke. Det giver gode penge for os. Det er det. Ja. Men har du nogen? Jo, ja. Åh, det var en bil af en indsats. Nå. Hvad er det meningen, der skal ske? Vi skal sådan kigge lidt på spritfabrikken, tror jeg. For en sådan rundvisning, eller hvad? Se jamen, jamen, det er umuligt. Man kan fandme ikke komme ind. De har slået nogle brædder for vinduerne og døren. Åh, jamen, kan du kigge på det ufra? Nej, det er der da ikke sådan en særlig ske. Nej, det er der godt nok ikke. Ellers har du aldrig set lokalerne? Jo, jeg har det. Ja. Det er sgu helt fint. Så har de lavet værtshus deroppe. Ja, men der mås man ikke være. Nej, man kan stive gulvet lidt af, så gør det lidt brandsikret og sådan noget. Altså, det er det, det der er det største problem i år. Det er sådan, hvis... jo, men jeg mener, når der nu er sådan en masse unge mennesker, der sagde, at de ikke kan få arbejde, om så de er familien med kongen. Så er den, der laver et værtshus, og så ansætten udsmider. Så en til at vaske op. Så ikke en masse arbejde giver. Ja, det er jo ikke bare et værtshus, vel? Altså, nej, det er selvfølgelig også rent miljømæssigt. Altså sted at være, ja, ja. Ikke? Ved du hvad? Det er da synd for jer. Kan I ikke komme ind og snakke ting? Kan I ikke bære det? Kan I ikke komme ud? Hvem har spæret jer ikke? Jo. Ja, maskinen er ligesom alt andet, men der er bare. Og så er de ved at forsøge at jævne huset, så der er en hel løn.
de jævner mere med lige på Lego. Så jeg prøver at bringe det. Jeg vil gerne holde for det. Værsgo. Ja, jeg vil give. Og en 65 kroner. Ja, det er ikke sådan en der. Hold ikke med en til. Jeg kan lige have kig. Du vil nok også se en hund med dig. Nej, kom så. Åbn din hund. Hvor er det? Kom ind og se et nyt værtshus. Hvad er det nu? Hvad er det? Hvad sker der? Folk hygger sig. Hva? Folk hygger sig. Kan I ikke gå ind i hyggen? Ja, det ved I heller ikke. Det ved I ikke. Er du ikke med i det der? Jo, det er vi alle sammen, ikke? Ja, jo, mere eller mindre, ikke? Ja. Jeg tænkte, du var her, så jeg kan komme væk. På den dag? Ja, det er en far, det er en blodfugl. Nå. Ja, men nu kom så langt, at vi snakkede, at vi har seriøst alvorligt. Vi har begyndt at tage os alvorligt. Hvis det her, det er bare en syrlig sag, som sagt, igen, så kan vi ikke gøre det, som vi startede med. At vi tager bare tingene, og vi bliver smidt ud, og måske så galt i spjældet for dig også. Det betyder ikke noget, så går vi ud igen og gør det igen og igen. Thank you.
Det er også det, der sker. Ikke? Altså, hvis man bare siger, du må være, du må få det, og du må få det. Det skal hedde frihed under ansvar og for ungerne også. Det er, ja, vi skal opdrage en anden. Jeg er glad for, men det sidste ord, du har med, fordi frihed er jo ikke det ansvar. Der må også være et vist ansvar. Ja, og det skal vi lære på igen. Vi er mange, som må tage hensyn til. Hvis friheden bliver taget fra dig, så får du heller ikke den ansvarsfølelse. Og der er flere og flere mennesker i dag, der simpelthen ikke har den frihed. De har ikke frihed til at vælge, hvad for et arbejde de vil arbejde med. Så siger man, det er lige meget, bare du får penge. Men det er sgu ikke lige meget. Det er vigtigt, at du svinger med det arbejde, du går og arbejder med. At det siger dig noget, du får respons på, for ellers går du i stykker. Og du kan, altså angående junkier og hvad man ellers skal kalde dem, eller sociale tabere, så eksisterer der så mange sociale tabere ude i samfundet, som går mere eller mindre skjult, ikke? Og kører deres spilleræs, eller hvad fanden det er, eller en anden form for junk, som afleder dem fra de egentlige problemer. Og specielt arbejdsløsheden, der er her lige i øjeblikket, den får en masse af de mennesker til at gå under, fordi at de bare har fundet ud af, at det de havde, det var en slags sjov, som kunne få dem til at afleve sig fra, om de kunne i det hele taget med sig selv fra, ikke? Og det er et skide stort problem, du, ikke? Og det er derfor... Jeg er ikke vildt uenige, for jeg kender godt de tider også, men der findes altså også en del andre, som nødvendigvis må tage ind. Klart, ikke? Også. Det er sådan noget, som er lavende, du selv sådan noget, som det gamle samfund, hvor man... Nå, kom hinanden noget mere ved. Den er jeg, fordi jeg bor i et eller andet miljø, hvor vi i og sig har det sådan. Men der er bare lige ved, at der findes også nogen, som er udenfor
Fordi der er nogen, der må, der vil altid være nogen, som må yde noget mere og noget mere beskidt arbejde end nogen andre, fordi for at samfundet kan køre med alle de funktioner, der er i samfundet i gang, ikke? Og de skal besættes af nogen. Og hvem vil du have til? Altså, det skal jo være nogen, der har den dårlige del af maskineriet. Det er der fuldstændig ret af. Men ved du hvad, der er respekt om den lille håndsarbejde, der er en lokumsrenser, eller går og laver beskidte arbejde. Det er der ikke. Der er en hakke orden på den mand, som gør en for mindre værdsfølelse, når han gør det. Og han laver trods alt samfundets grundarbejde. Og derfor får du i store træk kun fremmedarbejde til at lave den slags ting, du. Hvad siger det ikke også? Men omvendt, så er der altså også en vis ændring i løbet af bare de sidste 20 år. Ja, til det værre, gammel. De små samfund, du kommer fra selv også, og de åbenheder, man har haft på landet førhen, de er ved at ryge af helvede til. For der er en barsk virkelighed, der går meget hurtigere end det. Og de kollektive bevægelser, der er ved at rejse sig, er ved at prøve at værne om de ting i virkeligheden. Og sige, lad os nøjes med lidt mindre. Lad os få en brugsret på tingene. Og lad os få det lille jordbrug igen. Og så lad os prøve at arbejde med nogle alternativer, hvor de gamle og børnene kan blive født sammen igen, så de bliver kæsten. Så de såkaldte produktive kan ligge lige midt imellem og æde hinanden. Låne på mandag, den der. Ja, vi har snakket med René om. Ja, så vi optager på grund af mandag. Hej, det er en bil, der hej, Jesper. Det er det så, ikke? Det er det længe. Jeg kom der længe. Nej, jeg kom til lige, og sidder og laver blade. Det er helt skønt at være retters. Hvor er det dejligt. Du, jeg skulle hilse fra... Ja, Felix. Kan vi få et interview? Hvad siger du til den nye spritfabrik? Måske, hvis det er små spryk, det giver ikke de store tilsynninger, men hvor er det? Det er godt. Det er sgu nok min idé. Har der nu for eksempel været flere, hvad skal man sige, er de mere borgerlige? Har jeg for eksempel gået med i rækken ned igennem byen? Det er godt meget. Hvis det sådan har været 50-50, ikke også? Hvad skal man sige, dem de vil tegne for lidt mere flere mennesker, ikke også? Og så dem selv. Så er det, så tror jeg, at der er flere, der har sluttet op. Det er bare det at grebe den på en forkert måde, fordi det kan ikke passe at stå i en by, at der ikke er flere end de få mennesker, der er her. Det er der jo. Der mangler der ikke til at komme ud, jo. Der er mange. Nej, men de fleste af dem, de kommer også fra kollektivet på Djursland. Hvad for noget? De fleste kommer fra kollektivet på Djursland. Hvad fanden holder dem tilbage? Hvorfor er der ikke flere? Folk gør bare ikke sådan noget. Jeg tænkte, at de kunne komme ind. De kunne komme i billede af dem. Arbejdspladsen. Ja. Deres nabo i ting. Nå, men nabo i Britannien. Jo, men så skulle man netop få sådan noget som, som skældvognsblokkerne og sådan noget, der, hvor de aldrig ser deres egen nabo, de hilser aldrig på dem. Nu skulle man tro, at de turde komme ud i år.
Nå ja, og det er sgu da kun en af grunden til, at de aldrig har lavet en skid, så er det sgu da dejligt, at det sker noget, du gør. Jeg synes, det her er hyggeligt. Jo, jo, men... Du, hvem har stjålet Rivers dekorationsmaterialer? Rivers, dekoratøren, der har haft lager herinde. Det ved jeg sgu ikke. Nej. Så kører man op i en spids, ikke? Og så siger byrådet... Jo, så siger byrådet, der er brandfare, ikke? Det er der kraftedeme også, når du lukker 800 mennesker ud på Nørre, hvis der må være fire, ikke? Og så er der kraftedeme også brandfare, det er jo helt lige mig, det er lovligt, ikke? Det er bare det, hvorfor laver det ikke noget for de unge mennesker? Der er nok 18, du ser. Det er jo ikke engang det halve 18, det her. Hvor er resten så? Hvad? Hvem er resten? Nu skal de jo lige gøre så opmærksom på det, ikke? Man kan ikke... Man kan hvor er den indsendt? Hvad? Jeg ved ikke, hvor er den indsendt. Men nu har han kørt hele løbet, og det synes jeg er rigtigt. Hvor fanden er han så nu? Jeg mener bare, hvorfor skulle de unge mennesker ikke have lov til at få et hus, hvor de kunne være? Det koster ikke kommunen en krone at sætte det der lort i stand. Så må de rave ned til næste år, eller hvornår de vil. Så giv os en periode, hvor vi kan prøve. Hold da kæft, du har da også selv været ung, har du ikke? Ja, men der, ved du hvad? Nu min far, han ser på Socialdemokratiet, ikke også? Og han siger selv... Det behøver du ikke sådan fortælle mig, dog. Nå, nej, men sådan en som Holger Anders, der ser i byrådet. Han gik og købte luder, da han var ung, men så ser han der og gør sig god i dag. Er det bedre? Hvorfor skulle Amtsavisen? Det er byens bedste avis. Det er også den ene. Det er Amtsavisen, det er den, der kørte jeres sag. Og hvad gjorde Christian Gjøtrup, da han så sagen i avisen? Han ringer op og siger, hvem er den journalist, der har skrevet det lort? Hvad er der spredt? Ja. Og vi vil have fået nogen på hovedet i aftes, men er det tosset? Kan du ikke nå at købe nogle lysbilleder til den? Du får alle udgifter dækket. Ja, nogle dias, ikke? Køb tre film eller sådan noget, og så til hele dagen. Ja. Ikke? Det vil være helt fint, ikke? Ikke vi kan lave lyd og billede til en opstand. Jeg tror, at det er lige så, at det er også. Kan vi ikke... Nå, jeg skal selvfølgelig lave noget bånd op. Det er bare det åndsatte. Kan du snu i nu? Ej, det er sgu lækker nok at processere det op, ikke? Og så lave lidt musik til det, og skal jeg ikke. Jeg skal lige lave lydspor for det her. Den her demonstration. Jeg skal godt vente lidt indtil det. Om vi samler så meget lys som muligt, fordi jeg vil ikke skide gerne arbejde. Ja? Ja. Nå, vi har brugt med til halvanden time. Felix. Og også de der møder i næste uge. Er du ved at optage? Ja. Hvad? Og alle de der små, fine tekster, der kommer ind her, ikke? Ja, ja. Jeg vil rundt og høre, hvad folk siger. Er du optaget? Nej, vi er ikke deprimeret. Så er der ikke. Tænker jeg, at spare dig på den kvand? Ja. Hvor er det hen? Det kommer derned. Ja, det er skridt nok. Altså, de fyrer godt for i det øjeblikket. Det er det, det, der deklareres, det er altid hyggeligt, at hvis det er mere sylteri, du vinder, og hvis det er mere fokus, så er der ingen alternativ, så går vi i krig, du vinder, ikke? Men det der skal man også nøjes med at sige til. Har du hørt de breve, vi har fået i dag? Ja, det er rigtigt. Har du hørt de breve, vi har fået i dag? Det er det, jeg synes, der gør, er lige bestemt, at man kan sige okay. Ja, vi går over og giver strømmen i blod. Borgmesteren har skrevet til os. Hvad var det på manden? Hvem var det, vi kunne løbe? Små, det var første tårer. Det var rigtigt. Ja, ja. Det var specielt. Jeg kunne ikke fik tvivl. Jeg sagde, en mand ad gangen. Det går altid, at vi er over. Og så var der en gulig over 3 i den her tilop. Må jeg have et ordentligt møde? Ja, det er ikke noget med alle de der. Ikke sammen med noget, eller ikke noget. Så vi sgu lige passe. Der er skidt meget med det her. Ja, det er
Det der er blevet sagt, at der skulle være kommet rejse, der skulle komme med i stand med tre grupper med nogle mester. Men det kan jo også godt bare være en anden, der bliver sendt ud for at styrke. Nej, der er kommet papir. Nej, der er kommet papir. Ja, det er underskrift. Det går nok ikke et møde. Tre møde. Ja, det bliver et møde, fordi vi giver slet ikke rundt til tre møde. Vi må komme alle sammen på en gang. Ja. Så er der heller ingen grund til at lave det andet uden besættelse. Så er der ingen grund til at lave besættelse i dag, når de møder kommer i dag. De er ikke kommet i sted, så de der møder, det går vi overhovedet ikke til. De tre møder går også med en mand der fra gangen. Vi lader bare trække dem. Ja, det er det, jeg sagde allerede først. Så vi kom alle tre på en gang i år. Sige, at vi er sammen på en anden i går, skal jeg. Vi spiller jo, lad os bare sætte det. Vi tager en instrumental om der først. Ja. Selv dem, der står med os, eller det er jo spændende.
Lotter. Her sidder to lotter. Hvad er det? Jeg ved, de har en chance i lotteriet. Ja. Prøv at spørge herinde. Prøv at vise. Er I interesseret i en ny turistattraktion i Randers? Så skal I bare skrive under her. Og med et medborgerhus her i Randers. Det er godt. Det bliver også den største af dem alle sammen. Den slår storken herovre. Hvor mange er der egentlig sammen? Det er vildt. Ja, det er omkring. Jeg bare fordi det er vi på dusk. Det kommer ikke til at koste kommunen noget, det der. Hvad? Det kommer ikke til at koste kommunen noget. Det gør, når vi skal da bo i Havand og Sager ind. Men det vil vi ikke endnu. Altså, det vil de folk selv lave, der arbejder vil de selv det. Lave? De siger, det skal de ikke koste kommunen. De må ikke selv lave vandværk. Nej, det er rigtigt noget. Det er rigtigt noget. De må altså, ikke selv lave lys. Nej, det er rigtigt, men der er altså installationer der. Hvorfor noget? Der er altså installationer der. Jamen, så må I da betale for det. Det er der ikke noget, men der er der folk, der kan lave de ting der. Hun der vil gøre det gratis, du. Men det har der ikke noget med det. Hvor skal jeg få vandet fra? Der er lokum og vandhaner dernede, du. Ja, der er. Men vi andre skal betale, der bor i hus. Vi skal betale for vand. Ej, vand, altså hvad pokker. Det er den mindst kost af det hele, er det ikke? Ja, ja. Det koster, men så er der elektricitet, ja, ja. Ikke? Hvor se fra det, ikke? Ja. Hvis I betaler for det, så er det ordentligt. Så må de sgu være der. At, jamen, kommunen, de ligger en helt fabrik ned. De kunne jo godt have lavet en administrationsbygning dernede. Ja. Men det var det ikke meningen, hva'? Dengang. Jeg er 9-8 fra jer. Du er helt på aktivist. Jeg har sat en 10'er på, I vinder. Men kun med hjælp af vinder. Har I en grund at vide, hvor? Ja, ja. Hvem må jeg med? Lad os få et tip. Vi kigger bare. Så det er bare en måde. Må jeg ikke det? Hvor vidste vi, at jeg går? Nå, nej, det er så det, men altså, man skal jo holde ved alle folk, ikke? Vi kan gøre alle tilfreds. Så skal der ikke blive sådan noget for høje. Så skal der bare være lidt sådan der, ja. Samle op, ja, du kan tro, den kan.
Hvad er det?